ikke pjat. Vi har ikke tid. Pengene er i den røde kuffert. Hvis ikke vi griber ind nu, så forsvinder de ud af landet. Vi ser dem aldrig mere. Hvad fanden? De dumme svin! Nu må de tage den sammen, Hallandsen. Husk på, hvad der står på spil. Han skal forsvinde og blive helt væk. Forstået? Jeg ved lige præcis, hvordan. Kommer hjem, og vi er blevet millionærer, og det er skidegodt. Det er det samme hver eneste gang. Det er lige meget, om det er i Valby eller på Mallorca, om det er i Jylland eller i Paris. Du er en sut, en slotklat, dit boglamme bollefjæs. Og ellers bare røg med måleskin, hundehoved og hængerøg. Politiet? Ja. Nå, jamen det var da storartet. Bliv mig for livet med, Yvonne. Bliv mig for livet med hele dit latterlige lille, småborgerlige cirkus, hvor herre bevares. Så Mortensen her. Så jeg melder, jeg er forulykket. Jeg vil søge mad, vi kan. Jeg er blevet beskudt. De folk er farlige. Det er svært bevæbnet. Og så slår vi til. Endelig! Det siger jeg! Nej, Benny, du må ikke gå! Benny! Far! Far! Bare en lille smule. Og nu kæft med det pjat, Kjeld. Du kan sgu godt tage jer det til. Æbleskiver. Måske er det æbleskiver. Hvor herre bevares. Så du det, Egon? Ja, det var udmærket. At sådan I plejer at gøre? Ja, for eksempel. Nå, men det er jo nemt nok.